Hej, velkommen til de 3 fodboldeksperter. Jeg er Sofus. Jeg er William. Og jeg er Arthur. I dag dykker vi ned i et dansk tema, hvor vi kigger på Danmarks landshold, vi kigger på den danske Superliga, og vi dykker ned i nogle stadioner. Jeg glæder mig personligt meget til, når Danmark skal møde Portugal, og jeg glæder mig til det, fordi jeg tror, det bliver en god kamp, og Ronaldo kommer til Danmark, og jeg glæder mig bare til at se kampen. Men gutter, hvad er jeres tanker på den kamp? Jeg tænker, det bliver en rigtig spændende kamp. Også hvor det er jo Ronaldo, en af de bedste spillere nogensinde. Hvis ikke den bedste. Skriv lige i kommentaren, hvem I synes, der er den bedste spiller nogensinde. Han er jo også en virkelig god spiller, Ronaldo. Altså, han er topscorer lige nu i Nations League. I den her, altså i 2024-25 Nations League. Og ja, Portugal er et rigtig godt hold. De har nogle rigtig gode spillere, som Vitinha, Ronaldo, Rafael Leao og alle dem der. Men gutter, er der nogen af jer, der skal ind og se kampen? Jeg skal faktisk ind og se kampen, og jeg glæder mig. Det her lyder som en rigtig, rigtig sjov kamp. Ja, det lyder og som en virkelig god kamp. Ja. Jeg tror lidt, at Portugal vinder, fordi de har lige de der bedre spillere. Danmark, de havde nogle gode spillere, og de har haft nogle virkelig gode spillere og målmænd, som Peter Schmeichel, som har vundet både Champions League og det ene og det andet. Kasper Schmeichel er altså også god. Kasper Schmeichel er også god, men hans far var lidt bedre. Vi har vundet EM en gang i 92, men jeg tror, at Portugal, de er det bedre hold. Yeah. Tror jeg også. Altså, Danmark kan selvfølgelig have en chance, men efter deres sidste resultater, det var ikke lige den bedste EM. De vandt 2-0 mod Schweiz. Ja, okay. men Schweiz er ikke lige på de har heller ikke de så gode spillere mere nu. Nej. Det er de fleste er faldet af. Altså, vi havde lige Damsgaard i 2021, hvor han scorede det der crazy gode Han er faktisk begyndt at vise lidt igen. Han har allerede lavet, jeg tror han har lavet 10 eller var det 11 assist for Brentford den her sæson. Ja, det er rimelig godt. Yeah. Han er den, der har lavet anden flest assist i Premier League. Salah er selvfølgelig den, der har lavet flest. Men det er virkelig godt. Men Højlund, man skulle tro lidt mere fremme, men han er begyndt ligesom ikke at vise så meget mere. Ja. Han er heller ikke ekstremt meget spilletid af United. Nej. Nå, men han har nok spilletid til at vise sig. Yeah. Altså, der er jo også Joshua Zirkzee. Zirkzee. Ja, selvfølgelig er der ham også. Men han får den spilletid, han har brug for. Men han viser bare ikke, når han får chancen. I starten kunne han godt score nogle mål, men nu er han blevet lidt mere faldet ned. Og Eriksen, han er jo ved at blive gammel og sådan noget. Men så modsat for Portugal, de er jo nogle nye stjerner. Som Vitinha. Eller Vitinha er ikke så meget ny. Han er nu 25, men João Neves er kun 20 år. Ja, eller Diego Jota, og så har de også en João Cancelo og João Felix, og de har en god midtbane som Bernardo Silva og Bruno Fernandes. João Neves. Men altså, jeg tror selv personligt, at Portugal vinder. Men selvfølgelig vil jeg støtte min hjemhold Danmark. Det tænker jeg, vi alle vil. Yeah. Men gutter, har I et gæt eller bud på, hvad kampen bliver? Jeg tror, at på Portugals hjemmebane eller deres stadion, så bliver den 2-0 til Portugal. Og jeg tror på Danmarks stadion, så bliver den 3-1 til Portugal. Jeg tror, at Danmark vinder. Nej, ikke Danmark vinder. Men det er 2-2 på Parken, som den jeg skal ind og se. Og så bliver 1-0 til Portugal i Portugal. Ja. Jeg tror faktisk, Danmark de kan vinde den første kamp i Parken. 2-1 tror jeg faktisk. Hvor det er Ronaldo, der scorer det mål for Portugal. Og så i den anden kamp, tror jeg, Portugal vinder 3-1. Ja. Portugal er jo bare lige lidt bedre, så det er nok dem, der vinder. Og igen, som jeg har sagt, de har nogle stjerner, som de har nogle vil noget. Virkelig gode stjerner. Så den bliver svær, men man har lov til at håbe. Yeah. Og Danmarks, det er også det der med deres spillere, de er blevet lidt gamle, altså deres spillere er ikke, hvad de har været, som Alan Simon, som vandt Ballon d'Or og sådan noget, men jeg ved det ikke. Altså nu har de jo Chidozie Obi Martin for Manchester United. Han kom fra
Altså, han kom i starten fra FCK Akademi. I 2022, så skiftede han til Arsenals ungdomshold, altså hvor han var nået at spille sådan U16, og så op på U18. Så da han spillede U18, så på 18 kampe scorede han 32 mål i U18 Arsenal. Yeah. Hvor nogle kampe scorede han 9 mål og sådan. Og så her i 2024 skiftede han til Manchester United, fordi Arsenal, de gad ikke at give ham minutter på førsteholdet. Mm. Så nu er han skiftet til Manchester United, og han har lige fået sin debut for Manchester United. Ja, men det er også lidt svært, fordi hvor skulle han ind for Arsenals hold? Jeg ved ikke. Han kunne ikke ligesom blive skiftet ind. Nu vil det egentlig være godt for Arsenal, fordi de mangler jo nogle angriber, og Chidozie Obi Martin er jo en angriber. Altså, det er godt, men Danmark-holdet, det er også så lang tid siden, de har vundet. Sidst de vandt for sådan deres hold, det var det var i september. Det var helt tilbage. Det er også noget okay lang tid siden, at vi spillede i Nations League. Det var jo for 2 måneder siden, var det ikke? Jo, det er rimelig lang tid siden. Sidst de spillede, det var for lang tid siden. Men altså i sidste års Nations League havde de jo en fremragende. Yeah. Der kom de på anden plads i deres gruppe med Kroatien, Frankrig og Østrig, tror jeg det var. Var det ikke der vandt de mod Frankrig 2 gange, og de vandt mod Østrig 2 gange. Men så kom de på anden plads i deres gruppe, hvor Kroatien havde 1 mere point. Og dengang var det kun førstepladserne for hver gruppe, der kom til playoffs. Der var der ikke noget kvartfinale, der var det kun semifinal og finale. Yeah. Men nu er det lavet om, så det er de første 2, som der kommer i playoffs. Men jeg vil også bare gerne lige sige, at Danmark, de har jo også nogle stjerner. For eksempel ham der Obi Martin. Ja, de har jo også nu Patrick Bag. Alexander Bag. Patrick Dorgu. Ja. Og Birth. Mika Birth. Han har lige scoret hans 3. hattrick i hans første 7 kamp for Monaco. Er det ikke rekorden i Ligue 1 for flest? Nogensinde. Nogensinde 3 hattrick i hans 7 første kampe for. Det er virkelig godt. På vores nye post på vores Instagram har vi lige lavet et post for ikke så lang tid siden, hvor at I kan se de kampe, Mika Birth har scoret hattrick i. Men han er begyndt at vise, måske skal han byttes ud med Højlund og sådan. Og han er kun 22 år. Ja, det er fremragende. Lad os håbe, han bliver udtaget til landsholdet. Shout out til Birth. Og nu det, men ved I, gutter, hvem Danmarks coach er? Det er ham der, de havde lige fået en ny en, fordi at Morten Hjulmand jo stopper. Jamen, han gik, og så gik ham den nye under stress. Det synes jeg også er lidt pjattet. Det er vel fint nok. Yeah. Det lige nu er det Brian Reimer. Ja, Reimer. Ham kender jeg ikke til, men. Nej, men jeg tror, han var assistent-coach. Og så nu, fordi coachen er væk, så er det jo ham, der er rykket op en plads, indtil de finder en ny en. Og hvis de bliver nødt til at finde en ny en. Det kan godt være, at Brian Reimer, han ender med at lave et virkelig godt, flot Danmarkshold. Altså, jeg tror også, Danmark, de har det skal tage for at være et godt hold. De har bare ikke lige den rette intensitet eller rette coach. Altså, de har de gode spillere, men de kan ligesom ikke finde hinanden. Det er lidt sådan, målene, de får chancerne, men det er ikke så mange mål, de skruer for sammen. Men bortset fra Portugal, som godt kan finde målene og godt kan komme op på de spil, når de har de gode spillere. For eksempel, jeg var også inde og se Danmark-Spanien. Der var Danmark ikke specielt god. Altså, de tabte kun 2-1, men det mål, de scorede, det var bare en dårlig fejl af den spanske målmand. Det var bare ham, der ikke nåede at aflevere. Spanien havde alt for meget boldbesiddelse. Bortset fra Portugal. De havde næsten bolden hele kampen, så. Men Portugal, de har spillet okay. Deres sidste kamp, det var mod Kroatien, hvor den blev 1-1. Men så før den kamp, hvor det var mod Polen. Var det ikke mod Polen, 5-1? 5-1. Hvor Ronaldo lavede et saksespark. Ja, det var et virkelig godt saksespark. Han blev også man of the match. Ja, de gjorde det virkelig godt. Men ja, Portugal, de er bare bedre. Men
Danmark, ja, de har ikke nok. Men gutter, skal vi ikke også stykke lidt ind i den danske Superliga? Jo, det lyder godt. Like, hvis man tror, at Danmark vinder, og subscribe, hvis man tror, at Portugal vinder. Ja, den danske Superliga starter ud med, at jeg nævner lige top 3, hvor FCK ligger nummer 1 med 39 point. Nummer 2 det er FC Midtjylland lige efter med 36 point. Og så efter Midtjylland er det AGF med 35 point. Mm-hmm. Det er spændende, men jeg tror godt, at FCK kan tage førstepladsen. De har vist gode runder, og de har spillet godt. Og AGF, de er også rimelig højt oppe, og de kunne også gøre det godt. Men det var ikke så godt, fordi de lavede 1-1 mod Randers, hvilket er lidt en skuffelse. Fortælles til, at Randers, de ligger... De er jo på fjerdepladsen. Det er jo ikke dårligt. 3 point bag ved AGF. Ja, Jeg synes, det er meget tæt title race med AGF på 35, men jeg Midtjylland på 36 og København på 39. Jeg ved ikke, hvor at Brøndby og Nordsjælland... Brøndby, de er helt nede på 6. plads. Ja, og Nordsjælland, de er nede på 5. med 32 og 31 point. Det er virkelig godt. Det er ikke så godt, Men lad os sige, helt nede, Vejle med 10 point. Og Lyngby. det er ikke så godt. Lyngby lige efter... Med 11 point. Men det var sådan... Altså, de har gjort det jo værre, end de nye, dem der lige er oprykket, som er Aalborg og AB og Sønderjyske. Ja. Skal vi lige snakke om de top 10 målscorer i Superligaen? Skal jeg lige nævne dem op? Men er det ikke AGF, der er flest mål med 39 mål? Jamen, skal jeg lige nævne op topscorer per spiller? Det må jo gerne bare lave en top 5 over de meste Ja, top. men Ja. Så nummer 1, det er Patrick Mortensen for AGF. Han har scoret 15 mål med 0 assist. Men han har haft en god målscorer også den her sæson. Han har vist, at han engang kan. Også han er 35 år. Og det er virkelig godt. Mm. Men lad os tage nummer 2. Nummer 2, det er Simen Nordli. Han har scoret 12 mål og lavet 6 assist det er også for imponerende. Randers FC. Randers FC, ja. Han Det er er jo jo- midtbanespiller. Det er Nej, også- han er angriber. Men det er jo ham. Er det ikke center forward, han er, eller sådan noget? Nej, men han er angriber. Der står her, at han er angriber. Ja, okay, det er lige meget, gutter. Lad os bare komme meget, til ja. top 3. Men han har jo haft en stor betydning i, Randers har haft sådan en god sæson. han har haft en virkelig god sæson. Og så har man selvfølgelig også Kvistgården. Han har en imponerende sæson. Han er også en rigtig god dansk spiller. Han er en virkelig god dansk spiller. Ja, det var nummer 3 Mathias Kvistgaard Med 11 mål. og 4 assist. Og så nummer 4, altså for Brøndby IF. Nummer 4 er Tony Adamsen for Silkeborg IF. Han har scoret 9 mål og lavet 4 assist. Det er godt. Så nummer 5 har vi Suzuki, eller Ito Suzuki for Brøndby. Er det ikke ham, der kommer fra Japan? Jo, Det er en virkelig godt fortællelse til, at han er fra Japan og måske lige skal vende sig til Danmark, men han har stadig vist han har noget. nu spillet i Danmark i 2 sæsoner, men stadig. Han er også en rigtig god spiller, all-around spiller. Og han er rimelig ung, 23 år. Men gutter, jeg ved godt, hvem der har lavet flest mål og mindst assist. Det er en, der hedder Wallis. Han har lavet 0 mål og lavet 1 assist, så det er ikke så Der er jo godt. flere personer, der har lavet 0 mål og 1 assist. Ja, der er rimelig mange, Det men må være nogle af dem, der må så være målmænd. ja, det er også Nå, men der er jo også Rasmus Falk og Huescas. Og Men ja, vi kan også lige tale om Huescas. Han scorede den der late game winner mod Var Heidenheim det i ikke Conference League Playoff. 114. minut, det er Jo. bare... 115. minut. 115. Nej, 100, det var 114. minut. Det var en virkelig... Jeg så kampen, jeg var nervøs. Jeg lå og så den i sofaen, og det var sådan... Nu er jeg FCK-fan, men jeg blev bare bange, fordi at... Vi spillede 2-2, mener jeg. Og så Ja, det det var 3-3 i alt. Den første kamp blev 2-1 til Heidenheim i Parken, hvilket var lidt dårligt af FCK. Ja, Der det var skulle de nok have vundet den. Men Heidenheim, jeg vil sige, at de er også et meget, meget overraskende godt hold. Men nu ligger Heidenheim på 17. plads, altså ud af 18 pladser i Bundesliga. Det er lidt dårligt.
Ja, det er ikke alt for godt. I forhold til, at de fik Conference League-billetter sidste sæson. Ja, men Heidenheim, jeg kender ikke så mange spillere for dem, men de... Nej, de er også et ret nyt hold i Bundesliga. Ja. Deres manager, han har været der lige siden de var et non-league hold. Altså, de ikke var et professionelt hold. Han har været der i 11 år. Yeah. Og for sådan 8 sæsoner siden spillede de i den 5. bedste liga i Tyskland. Og nu er de altså rykket helt op og fået Conference League-billetter. Imponerende. Hvilket er virkelig imponerende Det er sygt. af manageren. Ja, han har gjort et Respekt til godt job. manageren. Ja, det er godt, at han blev med dem, og også dem fra Heidenheim ikke saggede ham. Og saggede Nej, det men han betyder, gjorde det jo at virkelig godt. Ja, Mm. så der var ingen grund til at sige, at kom. Nej. Det er jo Schmidt Frank, som der har været, eller Frank Schmidt, som der har gjort det. Det er ham, der er coachen for Heidenheim. Og det er jo... han har gjort det godt. Men hvis I skulle lave en prediction over, hvem der vinder Superligaen, hvem tror I så er top 3'en? Skal vi bare sige hele top 3'en eller hele ligaen? Jeg tror bare top 3'en. Altså, jeg tror, at FCK, de kommer til at Vinde den. Jeg tror, nummer 1, FCK. Hvad siger I? Nummer 1 FCK. Jeg tror faktisk, at AGF kommer nummer 2, slår Midtjylland, som Jeg er ryger lidt enig. ned. Jeg er så enig. Og så tror jeg faktisk, lidt surprising, at Randers kommer nummer 3, fordi jeg tror, at det her, det der sæson, som de begynder at vise lidt mere, det der højere step. Ja, nu er der jo også mesterskabsrunden. Ja, det er rigtigt. Det bliver spændende. Jeg tror, FCK nummer 1. Midtjylland nummer 2. Og så tror jeg, Randers har det, der skal til for at komme nummer 3. Og få billetter til Conference League. Eller måske få billetter til Conference League. Ja, det er også rigtigt. Ja. Yeah. Men, gutter. Nå, skal vi så dykke ind i nogle af de der stadioner? Ja, lad os dykke ind i stadionerne. Danmarks mest brugte stadion, det er jo Parken, hvor både FCK har hjemmebane og Danmark spiller. Det er et godt stadion, som de fleste er på, men det er ikke det eneste stadion. Der er meget plads i Parken. Også, der er omkring... Der var engang, der kunne de sidde omkring 44.000. Men Nu er det 38.000. Men nu har de lavet lidt om, så det er 38.000. Men så er der jo også Brøndby Stadion. Altså, der hedder Brøndby Stadion. Hedder det bare? Ja, det hedder bare Brøndby Stadion. Og ja, det er jo også et relativt stort stadion. Ja, det er Brøndby hjemme, så det er... Det er jo det andet største stadion i Superligaen. Med 29.000 tilskuere, der kan være derinde. Ja. Yeah. Tror jeg nok, det efter det er Midtjyllands stadion i Herning. Nej, det er det ikke. Hvad er det så? Det er AGF-stadion, som hedder Ceres. Nej, Midtjylland, de kan have 12.148. Ja. AGF kan have 12.000. Nej, AGF kan have 19.000. Ceres Park, AGF. Det er ikke AGF. Nej, er det? Undskyld, lad os lige kigge her. Ja, vi skal lige hurtigt se det, fordi... Okay, vi tjekker lige var på. Der skal være. Lige kigge her. Men... Okay, vi skal lige være dommere her. Vi skal lige være... What? Nå, okay, lige meget. Deres stadion hedder Vejlby Stadion. Ja, det er New Vejby Stadion i Aarhus, hvor der kan være 12.000 mennesker, altså hvor AGF... Du må lige undskylde, at vi ikke vidste det. Det må jeg lige sige. Men det er Midtjyllands Stadion, der er det 3. højeste i Superligaen. Største. 3. største, mener jeg. Yeah. Hvor så efter, at AGF Stadion kommer. Ja. Det er... Faktisk lavede vi en fejl. Det OB Stadion, det er større end AGF. Og OB. Ja, OB. Nej, OB mener jeg. OB. Ikke OB. Vi laver så OB er mange ikke fejl engang lige nu. det må I virkelig, det må I virkelig undskylde. I må virkelig undskylde. Til dem, der lytter. Men... Altså, vi håber, der er nogen, der lytter. Det er jo altid et spørgsmål. Hej. Men ja, altså, det er bare sådan. Men skal vi ikke bare slutte deraf for den her podcast? Jo, tusind tak for, at I hørte med. I dag har vi lavet den lidt kortere, men det er fordi Danmark, det er ikke lige den største liga. Ja, så der er Og heller ikke... skriv ned i kommentaren, hvad I gerne vil have, vi snakker om. Det var hyggeligt, så vi ses. Tusind tak for, at I lyttede med. Vi ses. Vi ses.